Der er i hvert fald mere end 6 meter ned til det væg dernede. Det er sådan set et stort konferencerum. Nu prøver jeg lige at slukke lyset, og så kan det være, at du kan få en fornemmelse af, ja, af størrelsen. Slukker lyset. Og lige nu der er den på demo-modul, så der skifter den imellem de forskellige mønstre, som du nok kan se. Og lige nu og som sagt, så er det en animationsprojektor. Og der kan du lave animationer med den software, der følger med til. Og de animationer, som du ser her, dem kan man få til at spille eller blive vist i takt med musikken. Det vil så sige, at de står stille. Og når den så observerer musik eller bas, så vil den så fortsætte animationen, sådan at man kan få dem til at spille med til en sang, eller hvad man nu har lyst til. Og så selvfølgelig også som almindelige stillbilleder, hvor der ikke er nogen animation. Og der sætter sådan en fokusknap bagpå, så man kan stille på. Nu prøver jeg lige at stille lidt på den her. Boom. Og så bliver det mindre. Og jeg prøver lige at tænde lyset, så man også kan se det. Jeg tænder lyset her, og så kan man se her. Nu gør jeg den større, og nu gør jeg den mindre. Så der kan man stille lidt på det. Men du kan jo se her, hvor højt det er. Det er jo helt ned fra bunden af op til loftet. Så, og den rammer på loftet. Så nogle store animationer, man kan lave med den. Det er der ingen tvivl om. Og ja, skal jeg lige vise enheden måske? Det kan man. Her er enheden så. Og der kan man se her nogle forskellige muligheder.